Hvad vil du? Killer clowns, ja, lige præcis. I'm going to show you some pictures of people that you have come to know. Okay. Maybe you don't like them as much as you pretend to. Hmm. Well, this is an exercise in honesty. Herlig søgelse. Tell me which person from each pair you like the most. Take your time, your answers are important. Jo. Jeg foretrækker Josh, jeg foretrækker Sam. Sam, da hende gik i bad, var ikke det? Jeg tror, jeg foretrækker hende. Scrolling. Der foretrækker jeg klart Math. Emily, der hende, der gik ned, og nærmest stod og kysse møsse. Eller hun kysse møsse ikke, men tæt på. Chris har måske et asshole og skræmte mig, så jeg tror, det er Ashley. Foretrækker der. Her er helt klart Mike. Hende der Jessica, hun er godt meget rigtig, mand. Ja, lige præcis. Så er det de to her. Ja, det foretrækker jeg nok Josh, så. Jessica, det er hende, der blev taget ud i af vinduet lige nu, var det ikke det? Det er der så også Chris, der foretrækker sig. Selvom det er synd, hun er formentlig død, men ja. Tell me, in this little game you're playing so diligently, who is it that you most dislike? Jeg prøvede mindst om. Jeg prøvede... Så nu skrev Bob Marley, at han bestemt ikke kunne lide Emily. Christine andre til en tænden. Så vil jeg også tage Emily til ære for Bob Marley-fan. A bit too bitchy for your taste. Often the lack of confidence manifests itself as overconfidence. Think about that. Is that not just a little bit like... With you? Oh. Er han død? Klipper Instance Gaming. Se lige den her molle. Det ved jeg ikke. Jeg skal nok se klippene efterfølgende, men jeg tror det er lidt svært lige at sidde og se dem, mens jeg spiller her. Tidligere i Until Dawn. Men jeg lover, at alle folk klip laver, det skal jeg nok se. There's one individual we're considering as a person of interest. He has an interesting history with the Washington family. Yeah, it is. Apparently, he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his forefathers. S. I. S. T. Sister? Sister? Sister. Josh, it's gotta be. Which sister is it then? Run! Run! Oh my god. Ash! Jeg kom til at lave klip, men det var en fejl. Okay. Så må jeg kigge på det. Der var det igen der. Hun blev bare plægt. Men hun skreg stadig efter hun rykkede ud af. Så loyalitet. Ej nej ikke. Skal jeg virkelig være ham nu? Jeg tror ikke på din bjørn mere. Jeg tror jeg skal lige smække der. Fik jeg det selv alligevel, følges de risikerer genvej. Vi tager genvejen. Skal du skynde dig så hurtigt som overhovedet muligt, ikke? Du skal bare trykke på de rigtige knapper. Boom! Jessica! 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 Kim Jong.
kan ikke nå at se, hvad det er. Job, man. Hop ned. Han har mistet geværet. Og mit gevær. My gun. Der var det. Look, ja, flot. Hop. Duk. Ej, hop. Ej, duk. Hop. Vi hopper. Der er et! Ej nej, det er ikke et, det der, mand. Jeg skal bare sige, at han er bedre end mig. Hvis det var mig, så ved jeg ikke natur at løbe efter. Så han har da rimelig mange... Der er rimelig mange balls, eller hvad man kalder det. Så tæt på, mand. Hvorfor begynder han så at gå langsomt nu, mand? Tilbage, så. Så går han bare. Ej, hvor er det dumt. Jessica! Han skal bare have gemt sig hyggeligt, ja, lige præcis. Næste der, mand. Nej, man skal ikke sige spoilers. No spoilers. Det er ikke sjovt for dem, der ikke har set spillet før. No! Oh god! No, Jessica! Er hun done, eller hvad? Jess! Jess! Nej, det er hun ikke. Hvor har han hen, ham der... Hop eller duk? Ja, så er hun nok done. What the fuck? Shoot it! Fik jeg den, eller hvad? Skyd hende, for jeg var sikker på, hun lige ved. Så kravler vi! Vi tager den hurtige vej. Selvfølgelig gør vi det. Jeg forstår ikke helt, hvad hun... Han går op efter ham, eller hvad? Burde han ikke gå ned efter hende? Han er selvfølgelig godt, at han bare regner med, at hun er død, og han så vil Okay. Okay. Come on. Bumsy. Hun er sikkert død, muligvis. Hvorfor rammer han ikke? Hvordan kan han sådan bare rive folk ud? Skyd ham nu, i stedet for bare at stå. Ej, så er der ikke noget i den. Kunne du ikke lige tjekke det inden den spasser? Ja. Upsi. Det var enten smart eller rigtig dumt, det der. Nu er han fanget inde sammen med ham.
Hvorfor ikke? Lad os da lige få det lys. Efter det langt fald. Vi så jo ikke, hvor langt faldet var. Vi hører jo bare, at den smadrer ned, kan man sige. Hun har det i hvert fald ikke ret godt, skal vi sige sådan, hvis hun lever. Og nu når hun er blevet efterladt, så er chancen for, at hun lever den. Så dør hun i hvert fald nok igen, der er nogen, der finder hende. Superwoman! Du-du-du! Jesus. What the fuck is that place? Og det er det der planetarium, eller hvad for noget. Og der er på vej op til. Jeg forstår ikke, hvorfor han går efter hende, og så bare efterlader hende nede i... Det giver ikke meget mening, gør det ikke? Og det er Chris, der... Så ham der, clownen tog ikke hende. Eller ham. Træffede 4 meter. Ej, det var ikke så lang tid, var det ikke. Jeg vil sige 1 sekund til 2 max. Ash! Ash! Der er kom. What the fuck? Så lidt blod på væggen. Oh shit. No. Nice. Ja, ja. Hvorfor ikke? Ashley! Ashley! Åh, oh, mere blod. Anyone out there, Ashley? Ja, ikke det. Så hun må ikke have det ret godt heller. Det er bare sjovt, fordi der må være to, synes man. Fordi de er på... Altså, de skulle forestille sig at foregå på samme tid, skal det ikke det? Så der må næsten være flere, tænker jeg, heroppe. Siden at ja, det er alle sammen gå på samme tid. Jeg kan simpelthen ikke huske, der er så mange jumpscares i det her lort. Det... Hvem? Altså, jeg tænker bare, hvis det er hendes blod, det kan det næsten ikke være, altså. Alt det lort, der kommer der. Ja, til min frøm morgen er sådan nok en god idé at smutte marker. Åh, shit. Grisehovedet, det kan selvfølgelig være der, at de har fået alt blodet fra. Det behøver faktisk ikke være fra hende, blodet. Eller hvad? Hvad har vi her? Der er 2 dem mere. Og det her, det er en sort en. Det er en dødstose. What? Der var en, der hang og dinglede her, så med et eller andet... Skrig-skrig-crap. Nå, det var åbenbart ikke den her vej, vi skulle. Så var der nok den anden her sted for. Det var bare en ting, vi skulle følge blodet, men... Så måske bare griseblod, vi har følt så. Det er typisk lige sådan et skidested, hvor der ikke er nogen telefon til, altså. Mobilerne, de ikke virker. Jeg tror nok lige, jeg har taget... Yes! Police! Kan I lige komme herop? Jeg tror, der er en, der har myrdet min ven. Ash. Kan der komme noget blod igen, eller hvad? Ja. Ash.